Ina, efter i aften, at du igen måtte skulle vælge mellem to af dine egne deltagere, hvad tænker du så om din egen præstation her i X-Factor indtil videre? Jamen, jeg synes, vi skal finde en afløser hurtigst muligt. Hvem tænker du, man skulle hive ind i stedet for? Det ved jeg sgu ikke. Ja, der er masser, der er dygtige. Altså, jeg har jo også tidligere været dygtig. Jeg ved ikke, altså, om jeg har fuldstændig mistet følingen med, hvad der foregår, og totalt tabt perlerne. Og jeg ved ikke, hvem der så har dem. Altså, har du et forslag? Hvad vil du gøre til næste gang? Jamen, jeg vil i virkeligheden holde kursen, fordi jeg mener faktisk, at vi gør det rigtige med Henriette. Det mener mine meddommere jo også. Og jeg ved ikke, hvorfor befolkningen ikke synes det. Jeg må hjem og se det på tv-skærmen. Måske lød det helt anderledes på tv, end det gjorde inde i salen. Jeg kan nu ikke forestille mig det. Henriette har ikke på noget tidspunkt været en dårlig sangerinde. Jeg fatter det ikke. Det gør jeg bare ikke. God arbejdsløst. Ja, tak.